I den her video, der vil jeg vise, hvordan vi starter op på zippersweater fra Petit Knit, og hvordan vi får strikket kraven sammen, inden vi skal begynde på selve bærestykket. Det opslag, vi bruger, det hedder Judys magiske opslag, hvor man slår op over 2 rundpinde her. Hvis du ikke kender opslaget, så linker jeg til en video under den her, der viser opslaget. Så nu vil jeg slå masker op her, og så vil jeg vise, hvordan vi kommer videre fra opslaget. Nu er jeg færdig med at slå masker op her, og så tager jeg lige garnenden, som er den øverste her, og lægger ind her, så jeg kan holde fast på den, så de første masker ikke smutter nogen steder. Og nu er det jo retsiden af opslaget, vi har mod os her. Så nu gør jeg det, at jeg lige vender rundt en gang, sådan her, så jeg stadigvæk har retsiden mod mig. Og når vi så strikker zippersweater, så skal halvdelen af de her masker for opslaget hvile, og vi skal strikke frem og tilbage over den anden halvdel. Så nu trækker jeg lige pinden, den nederste pind, frem her, sådan så at de hvilende masker, de bare sidder på wiren, og så skal jeg strikke frem og tilbage over den øverste halvdel her. Og vi skal strikke drejet rib, og når vi gør det, så strikker vi drejet ret, almindelig vrang på retsiden, og på vrangsiden, der strikker vi drejet vrang og almindelig ret. Og hvis du ikke kender de drejede masker, så har jeg også links til videoer under denne her, der viser dem. Men nu skal jeg altså lige have fat i den anden ende af denne her pind, og det er altså vigtigt, at du lige dobbelttjekker, at det er den rigtige, du får fat i. Jeg hiver lige i den her, så jeg kan mærke, at det er den anden ende af denne her. Og så går jeg i gang med den første pind her, som er på ret siden, og på den første pind, der strikker jeg altså lige den første maske her. Og så strikker jeg lige en vrang, og en drejet ret mere. Og så kan jeg altså godt slippe den her garnende nu og bare strikke videre. Et andet lille tip, det er, når du lige har strikket en pind eller 2 her, så lige tælle dine hvilende masker hernede, fordi det er mega surt at strikke rigtig mange centimeter drejet rib, og så først opdage, når du skal til at strikke det sammen, at du har slået en maske for lidt eller en maske for meget op nede på de hvilende masker. Men nu vil jeg strikke rigtig mange centimeter drejet rib her, og så vil jeg vise, hvordan vi får strikket de hvilende masker og den drejede rib sammen. Nu har jeg strikket rigtig mange centimeter drejet rib her, og min næste pind, den skal strikkes her fra retsiden. Og nu skal jeg have strikket det her sammen. Men inden jeg gør det, så skal jeg altså lige have taget nogle masker fra mine hvilende masker her, som jeg skal bruge til belægning på lynlås senere. Så jeg har trådet en nål med en rest garn, og så flytter jeg det antal masker, der står i opskriften her hen på min rest garn. Sådan der. Og så skal de ligge og hvile, indtil at vi skal strikke belægningen. Jeg binder lige en knude her, så den ikke løber nogen steder. Og så gør jeg lige det samme i den anden ende her. Det er nemlig de første 5 masker i den her opskrift, og de sidste 5 masker, som vi skal have til at hvile. Nu har jeg taget fat i den pind igen med min drejede rib på, og så vil jeg så lige starte med at strikke det antal masker, som jeg også lige har taget fra på mine hvilende masker, så det er altså 5 i det her tilfælde. Sådan der. Og så skal jeg altså have fat i de her hvilende masker. Dem tager jeg op sådan her, sådan så at retsiden vender ud af her. Og nu skal jeg altså til at strikke en maske sammen fra hver pind. Så jeg har pindene sådan her, min rib er her, og de hvilende masker er her. Og så skal vi strikke en maske fra hver pind sammen. Og den første maske her, det er en vrang, og der går jeg altså ind på den bagerste pind her, i vrangmasken her, og ind i vrangmasken på den forreste pind. Og så strikker jeg begge masker her vrang sammen. Sådan der. Så har jeg en drejet ret, og der går jeg altså ind på den forreste pind,
og så den bagerste, og nu smuttede den. Det er altså ikke det nemmeste i verden det her. Sådan der. Og hvis du har nogle ender inde i din krave her, der skal hæftes, så det er altså en god idé at gøre, inden vi strikker det her sammen. Nu har jeg en vrang, og ved vrang er det den bagerste pind først, så den forreste, og vrang sammen. Sådan der. En drejet ret, forreste pind, bagerste pind, drejet ret sammen. Nu vil jeg gøre det her pinden ud, eller indtil jeg løber tør for hvilende masker, så skulle jeg meget gerne have 5 masker tilbage på den forreste pind her, som jeg så strikker helt almindeligt. Nu er min krave strikket sammen her, og jeg er så klar til at starte på mit bærestykke. Så nu vil jeg lige placere mine markører, og så er min næste pind altså fra vrangsiden.